Hej, mit navn er Mads Søndergaard. Jeg kommer fra Danske Koglandshold. I dag vil jeg lave en ret med krondyr. Jeg vil lave krondyrfilet, en terrin på borgen, en svampe krokette og min sauce på vildfond for Unilever. Til at starte med vil jeg bruge mit kød af og min terrin for at give en stegeoverflade. Det samme vil jeg gøre med min terrin på den ene side. Jeg stemmer mit kød af, givet de andre ingredienser et stegeoverflade, du skal have, og nu er jeg klar til at mange. Mit kød er hvilet i 5 minutter. Jeg vil indvikle en gelé lavet på forskellige bær. Der er lidt tyttebær, hindebær, som jeg har lavet en gelé på. Jeg vil drysse det med lidt tør, frysetørret hindebær. Så vil jeg tage lidt af min citronmelis. Og her har jeg lidt ramsløgsblomster, der er tørret. Min terrin vil jeg pynte af med forskellige sylteting. Jeg har lidt syltet perløg, bøgehatte og sennepskorn. Lidt selleristrimler, som jeg har fortæret. Nu giver lidt sprød. Dernæst en selleripakke med hvidløgscreme indeni. Jeg drysser den med lidt høaske. Det sidste er mange på anretningen. Har jeg lavet en urtetabernade. Og giver det lidt varme. Om på den kommer min krokette. Jeg vil drysse med lidt tørre svampepulver. Til sidst vil jeg pynte af med lidt timian. Velbekomme.